Jeg hedder Stine, jeg sidder i bestyrelsen hos Havdrup-listen, og jeg vil rigtig gerne vise jer, hvad det er, vi har arbejdet på og opnået siden valget i 2021. Heromme bag mig er der ved at blive bygget en ny gårdbørnehave herude mellem Havdrup og Gammel Havdrup. Det er en børnehave, som kommer til at have en helt anden pædagogisk profil end den traditionelle børnehave, da det bliver en gårdbørnehave. Børnehaven kommer også til kun at have 60 børn i sig, og derfor vil det være et helt andet type tilbud, end det vi kender den dag i dag. Vi glæder os rigtig meget til at se den åbner i 2026. I budgettet for 2024 lykkedes det os at få afsat penge til renovering af halgulvet her i hal 1. Det trængte rigtig meget efter rigtig mange år med sport, og nu er der kommet nyt gulv, så nu er der til rigtig mange år ude i fremtiden med masser af lækker sport. Havdrup har de seneste år været igennem en kæmpe udvikling, og vi har lidt savnet, at der var en fælles vision og en helhedsplan for byen, hvordan den fremover skulle udvikle sig. Derfor er vi enormt glade for, at vi fik igennem, at der skulle udarbejdes en helhedsplan for byen, og den blev færdiggjort i 2023. Den er udført på baggrund af en masse borgermøder og styregruppemøder, og i styregruppen var der faktisk en overvægt af borgere fra byen, der var repræsentanter fra lokale foreninger. Nu kan vi fremover hive den op af skuffen, så når der skal udstykkes eller laves andre ting i Havdrup, så kan vi se, om det passer ind i helhedsplanen og den vision, som borgerne har sat for byen. Og med udstykning af byen, så kommer der også mere trafik til. Derfor er vi glade for, at vi i 2025 fik afsat penge til hastighedssænkende initiativer på både Salløvej og Skovvej. Derudover har vi fået afsat penge til en trafikanalyse heroppe ved hallen, hvor der både morgen og eftermiddag er rigtig mange biler, og det kan være lidt trafikkaos. Så vi skal analysere trafikken og finde ud af, hvordan kan vi bedre afvikle den. Skal der en anden ind- og udkørsel til? Skal der en større parkeringsplads? Eller hvordan får vi afviklet trafik og gjort plads til alle de biler, der er behov for? Kommunens trafikplan skal snart revurderes, og i den forbindelse har vi fået sat fokus på landsbyerne. For der er rigtig meget trafik igennem alle kommunens landsbyer, og vi synes, det kræver lidt ekstra fokus, som kommunen ikke rigtig er opmærksom på lige nu. Det var alt for denne video. Jeg håber, I synes, det var sjovt at se med, og jeg håber, at I har lyst til at se med på nogle af de andre videoer, jeg har lavet også. Jeg lister lige her, hvad det er, jeg kommer til at snakke om i de andre videoer, og så håber jeg bare, at I har en dejlig dag. Hej hej!